rigtig godt imod Pilou Asbæk. Jeg har stor glæde at invitere en meget ung, smuk herre heroppe. En herre, som åbnede sit hjerte og åbnede sit hjem og viste os sit kæmpe talent. Og som, ja. Ja, en meget, meget stor ære for mig at invitere en fin kollega, en selv en meget, meget, undskyld selv, jeg det ved.